Ja, men det kigger jo bare på. Fint. Så var der en tredje ting, jeg skulle spørge om. Det var vist meget godt, jeg kom så. Ja. Men det skal jo lige, du ved. Ja. Og det er jo julenæser. Ja. Så du skal læse kortet først. Nå. Tænk så, den havde Kim med hjem fra Finland, da vi boede på Bellahøj, og I var vist ikke født endnu. Ja. Der var han i Finland sammen med Just og Borup dernede. Ja. Og Vivi, hun var med også. Okay. Og hun gik og kedede sig hjemme i sommerferien, så spurgte vi Just, om hun Ja, måtte hun kunne komme med. Hun kom, det måtte hun da godt. Ja. Vi kunne godt bruge en mere. Ja. Så Karin og Eve gav hende en tur Ja. til. Det lyder spændende. Kære familie, som tiden går, klokken slår, bliver vi her alle ældre. Pris for livet, da vi ikke ved, hvornår vi skal herfra. Lille gave, mens I stadig kan høre og se. Ej, hvor flot. Og det rimer jo. Ved du hvad? Der er mig, og så... Jeg burde være sanger eller skribent. Ja. På Carlsen, nu står jo. Ja. Jo, nu kan jeg huske, hvad det var. Ja, start nu med at kigge på den, så Ja. snakker vi om det andet. Ja, men det er bare, mens jeg husker det. Ja, så Det er er, en noget, ledetråd. det er noget med sporten. Ja, men... Ja. Det minder du mig lige om, vi kan have lidt. Ja. Jeg er fandme spændt på, hvad det er. Nej. Hvor er de søde. Du skal være farfar. Avabahar. Ja. Den 15. september, cirka. Tillykke! Ved du hvad, må jeg ringe hende op? Ja, det må du godt. Ej. Og de har gået gasser, der er krudtet der. Ja, jeg vidste det i meget lang tid. Ja. Hold kæft. Ej, hvor flot. De skal stå her til fru Carlsen, og jeg ringer op, mens du sidder. Ej, det var lige så at få gåsehud på at se her. Hårene rejser sig, mand. Carlsen. Hold kæft, Mølsen, mand. Er du kørt ind det? Den gamle far er jo lige sådan en ryster. Nu var jeg lige ved at trykke på Anders mobil. Ja, bare nervøsitet. Nu tager vi det helt roligt, Carlsen. September. Cirka 15. september. Ej, så er den lille frække, hun er blevet gravid. Nu skal du høre her, du kan garanteret høre det. Matikne, når hun er det samme som dig. Så tager vi det stille og roligt. Hvordan Du kan fortælle, at du har fået kort og... Ja. Så læser du det der. Nå. Kære familie, som tiden går, bliver vi alle ældre. Ja, vi skal lære at sætte pris på livet, da vi ikke ved, hvornår vi skal herfra. Derfor skal I have en lille gave, mens I stadig... Nej! Nej! 15. september skal du nok være farmor. Nej! Hvordan har hun fået lavet det? Derovre? Hvad? Tror du ikke? Jeg har da vidst det i lang tid. Nå! Det er ikke kun Nej, tillykke! Tillykke, Mølsen!
Ej, nej, hvor dejligt. Derfor skulle han selv have lov at sige det. Ja, Og jeg fik gåsehud på armen. ej, hvor dejligt. Til jer begge to. Åbne. Men kortet skal læses først. Kortet skal læses først, Kaja. Ej, og det er nissepapir. Ja, kortet skal læses. Får du åbnet. Må jeg se kortet? Ja, det skal jeg. Ja. Men vi stadigvæk kan se og høre. Jo, tak for det. Må jeg så åbne den her? Ja. Du har også så på det. Nej, nej. Det ser jeg. Hvad verden er det? Se, Ja. jeg skal være farmor. Nå. Ej, tillykke, hvornår? Omkring 15. september. Nå, hvordan har hun det? Du kan ringe til hende, hun sidder med sin telefon. Er det rigtigt? Nå, hvor det er sød. Og det var jo lidt en julegave. Hold da op. Tænk jer at opnå at blive farmor. Nej, jeg skal ikke være farmor, jeg skal være bedstemor. Jo, jeg skal være bedstemor. Og Karl skal være bedstefar.